Jeg fortæller mig selv hver dag, at jeg er okay. Håber smilet på mit ansigt ikke viser smerte. Det viser ingen smerte. Dette er for dem, der er modige. Dem, der gav op, men du valgte at blive. Jeg er færdig med at føle mig træt, men det er svært at holde hovedet oppe i min mørkeste tid, da min depression udvikler sig. Jeg ville dø, jeg ville flytte. Så disse tårer af mit ansigt, og jeg løber bare væk. En lejlighed i mit sind, hvor min frygt stikker dybt. Jeg er måske stærk, jeg har minder om at være svag. Jeg siger, at det ikke er noget, det betyder ikke meget. Jeg siger til mig selv, jeg er okay, når du ved, at jeg tydeligvis ikke er det. Jeg giver dig en advarsel, lyt. Jeg er træt af at optræde. Jeg græder om natten, sætter smil om morgen. Deprimeret, trist, ensom og forvirret. Vred, og jeg er sur, men jeg må have lagt alle. Det min depression er. Bange for altid at leve. Hver gang jeg bryder sammen, siger de, at de nok skal være der. Jeg siger til mig selv, at jeg er okay. Håber smilet på mit ansigt ikke viser smerte. Det viser ingen smerte. Jeg fortæller mig selv hver dag, at jeg er okay. Håber smilet på mit ansigt ikke viser min smerte. Det viser ingen smerte. Du er ung, og du skal ikke blive forvirret. Du hader det faktum, at du altid er i dette humør. Venligst lyt, nogen har brug for dig. Og hvis du åbner dine øjne, så lad dem se dig. Og hvis du lukker den bog, så lad dem læse den igennem. Men jeg ved, du har rodet, og jeg tror på dig. Nu er det som et reb viklet om min hals. Det så jeg ikke engang kan trække vejret. Nogen viser mig håbet, men det er svært i denne sort-hvide verden. Ægte farver viser sig, skift dit farve, men behold din styrke. En sengåtur, det er den sene nettanke. Dagdrømmer hver dag. Nu siger de, at det er din skyld. At 5 sekunder prøver at skifte på humørsvingningerne. Selvmord hjælper ikke, det ødelægger kun tingene. Nu gør du en indsats, men du burde have vidst bedre. Smil på mit ansigt, der ikke er noget en pres. Du vil ikke være her for evigt. Men hvad skal du huske? Af hvad du skal huske. Vær stærk, vær ikke svag. Stå op og find dit fodfæste. Vær den person, du vil være. Den person, du vil se hos denne mand. Den person, jeg taler om, det er mig. Jeg siger til mig selv, at jeg er okay. Håber smilet på mit ansigt ikke viser smerte. Det viser